Hej igen. Så i nogle kemiske ligevægte, der optræder opløsningsmiddel som en reaktant i reaktionsskemaet. Og i andre kemiske ligevægte, der vil en af reaktionsdeltagerne, det vil enten optræde som et fast stof, eller i en anden fase. I det sidste tilfælde her, så taler vi om det, der hedder en heterogen ligevægt. I den her video, der skal jeg argumentere for, hvorfor vi må se bort fra opløsningsmidlet, hvis det er en reaktionsdeltager, og hvorfor man må se bort fra faste, rene stoffer i en heterogen ligevægt. Så det er den her video kommer til at handle om. Jeg starter PowerPoint op, og så snakkes vi. Så nu skal vi se på, hvordan vi vil behandle opløsningsmidlet, hvis det indgår som reaktionsdeltager i en kemisk ligevægt. Og for nogle reaktioner, der kan det som sagt indgå som enten et produkt eller en reaktant i den her reaktion. Men hvordan vil det så påvirke ligevægten, når der er så meget vand til stede, meget mere end der er af de øvrige reaktanter? Jeg vil ikke gennemgå beregningerne på samme måde, som de går i bogen, men mere uddrage essensen. Så hvis vi tager et eksempel, så kan vi tage eddikesyre, der opløses i vand. Det vil danne nogle acetationer og nogle oxoniumioner, og der vil indstille sig en ligevægt. Normalt så ville vi så skrive det op, så vi havde produkterne i tælleren og reaktanterne i nævneren. Og her der har vi så vand som en reaktant. Og vand er der rigtig meget af i sådan en vandig opløsning. Hvis vi nu ser på den aktuelle stofmængdekoncentration af vand i rent vand, så kan den blive beregnet til, at det er 55,51 mol per liter. Og stofmængdebrøken af stof i et rent stof, den er så selvfølgelig lige med 1, fordi der er kun det rene stof. Hvis vi nu opløser lidt eddikesyre i det her rene vand, så er der ikke længere tale om rent vand. Men fordi vand stadigvæk er langt det meste, så vil stofmængdebrøken af vand i den her blanding, den vil være meget tæt på 1. Blandingens vandindhold ændres altså ikke nævneværdigt under reaktionen. Derfor har man også for letheds skyld vedtaget, at hvis opløsningsmidlet også er en reaktionsdeltager, så indgår det med sin stofmængdebrøk. Og hvis opløsningen er meget fortyndet, det vil sige, hvis der er opløst mindre end 1 mol per liter af stof, så kan opløsningsmidlets stofmængdebrøk sættes lige med 1. Altså der er ikke sket nogen nævneværdig ændring i vandindholdet, altså koncentrationen af vand, når man laver den her fortynding. De fleste af de reaktioner, vi har set på indtil nu, det har været det, der hedder homogene reaktioner, homogene ligevægte, altså situationer, hvor begge reaktionsdeltagere har befundet sig i samme fase af en blanding. Hvis en reaktion nu foregår i 2 forskellige faser, jamen så vil vi kalde det for en heterogen ligevægt. Et eksempel, det kunne være, at man opløste noget dibrom i vand, der kan godt opløses let, men da der er tale om et upolært molekyle her, dibrom altså, jamen så vil det faktisk være mere tilbøjeligt til at blive opløst i en upolær væske, såsom heptan. Her der ser vi en situation, hvor vi har noget brom opløst i vand forneden, og så har vi noget heptan øverst. Hvis vi nu ryster den her kolbe, så der virkelig kommer stor overflade imellem de 2 faser, og ikke bare den tynde eller den lille overflade her, så vil ligevægten indstille sig hurtigt, og vi kan se, at bagefter så er vandfasen den er blevet affarvet, mens at heptanfasen den har fået en rødbrun farve. Brom er altså blevet opløst i heptanfasen. Her der ser vi reaktionsskemaet for den her reaktion, at dibrom opløst i vand og dibrom opløst i heptan. 2 forskellige faser, altså en heterogen ligevægt. Når man skal opskrive reaktionsskemaet for sådan en heterogen ligevægt, så gør man på nøjagtigt samme måde som før. Produkterne kommer op i tælleren, mens reaktanterne kommer ned i nævneren. Det her forhold, eller ligevægtskonstanten for det her forhold, det kaldes fordelingskoefficienten, eller fordelingsligevægt. Fordi ud fra det her forhold, så kan man se
hvor meget brom vil der være i vandfasen, og hvor meget brom vil der være i heptanfasen for sådan en blanding her. I det her tilfælde, så vil KF være meget større end 1, fordi dibrom meget hellere vil være oppe i heptan, end det vil være ned i vandfasen. I nogle tilfælde så indgår det rene stof også i en kemisk ligevægt. Her der vil mængden af det rene stof, det vil ikke påvirke ligevægtens beliggenhed. Og derfor så siger man, at stoffet det har en konstant virkning. Populært sagt kan man sige, at reaktionsligevægten ikke kan mærke, hvor meget rent stof der er, men bare at der er noget rent stof. Og det er derfor, at man siger, at det har en konstant virkning. Det rene stof, det vil man udelade, når man opskriver ligevægtsloven. Så hvis vi har et eksempel her på en ligevægt, hvor vi har det rene diiod, og så diiod i opløsning, så vil man simpelthen bare opskrive ligevægtskonstanten er lige med den aktuelle stofmængdekoncentration af opløst diiod. I det her tilfælde så er det så 1,1 gange 10 minus 3 mol per liter ved 20 grader. Det vil sige, at man direkte ud fra ligevægtskonstanten kan se, hvor meget stof kan der egentlig opløses i en liter vand ved 20 grader. Hvis vi skal prøve at opsummere de regler, som bogen beskriver, og som jeg har gennemgået her, så kan vi sige, at opløsningsmidlet det indgår i reaktionsbrøken med sin stofmængdebryg. Og i meget fortyndede opløsninger, så kan man sætte opløsningsmidlets stofmængdebryg lige med 1. Når man opskriver ligevægtsloven, så kan man udelade rene stoffer på fast form eller væskeform. Og de to her, de hænger selvfølgelig sammen på den måde, at hvis man har en reaktion, hvor opløsningsmidlet indgår som en reaktionsdeltager, så er det et næsten rent stof, hvis opløsningen den ikke er meget koncentreret, altså den er under 1 molær med hensyn til opløste stoffer. Og på den måde så kan man udlade det. Lad os prøve at kigge på et lille hurtigt eksempel her til slut. Vi har en reaktionsligevægt, hvor vi har sølvioner og jern 2-ioner på reaktantsiden, og de indgår så i en ligevægt med fast sølv og jern 3-ioner på produktsiden. Man kan hurtigt se, at der er tale om en redoxreaktion, fordi stofferne de ændrer oxidationstal. Men vi kan også se, at ved reaktionen der udfældes fast sølv. Vi får altså metallisk sølv på bunden af reaktionsblandingen. Reglen sagde, at hvis der indgår faste, rene stoffer i en ligevægt, så skal man ikke skrive dem ind, når man opskriver reaktionsbrøken. Så reaktionsbrøken den kommer altså til at se ud på den her måde, at op i tælleren, der har vi kun den aktuelle stofmængdekoncentration af jern 3-ioner, mens nede i nævneren, der har vi stofmængdekoncentrationerne af sølvioner og jern 2-ioner, som så er lige med ligevægtskonstanten. Så det var en hurtig gennemgang af, hvordan man skal forholde sig, hvis opløsningsmidlet er en reaktionsdeltager, eller der er faste stoffer, faste rene stoffer i en reaktionsligevægt.